Du, Ja? Der kan egentlig ikke være mange, der ikke er helt klar over, hvor farligt det er, det der med tobaksrygning. Nej, det kan der være noget om. Men ved du hvad? Jeg har faktisk også tænkt mig at holde op. Jeg mener, det er også blevet alt for dyrt. Jamen, hallo altså. Så lad os stoppe. Lad os stoppe nu. Jeg mener, det går jo også ud over stemmen, ikke? Jo. Ja, lad os stoppe. Begyndelsen til et nyt, sundt liv. Ja. En stor beslutning. Lad os fejre det. Ja, lad os det. Ja. Værsgo. Tak skal du have. Ej, du, ved du hvad? Det er for stærkt. Den ryger jeg altså ikke på mere. Nej, det kan du have cigaret i. Men det kræver karakterstyrke. Det kræver styrke at holde op. Ja. Man skal være stærk. Man skal være meget stærk. Man skal fandme ned i manden, man vil være stærk. Ja, min kone, hun er stærk. Ja. Jeg tænkte, hun røg for 40 kroner om dagen. Men hold op. Nu spiser hun bolcher i stedet for 50. Ja, hun er stærk. Ja, hun arbejder også i en osteforretning. Og tænk, i går, så kom der en mand ind og spurgte, om de havde rygeost. Rygeost? Ja, har du aldrig hørt om rygeost? Kan man få sådan en med filter? Nå, du, vi har faktisk ikke røget i 50 sekunder nu. Ja, det beviser jo, at vi godt kan holde op. Ja. Det skal fejres. Ja. Værsgo. Nej, nu er det min omgang. Værsgo. Tak. Nej, du. Væk med den. Skønt ikke at være slave af det skidt her. Der kommer ligesom et tomrum i ens tilværelse. Og hvad skal man udfylde den med? Tja, man kunne for eksempel begynde at spise noget mere. Ej, du gamle. Det duer ikke. Man kan ikke spise 60 cigaretter om dagen. Ah, men du misforstår mig. Jeg mener, du må have andre interesser. Prøv for eksempel at forestille dig sådan en lang, tynd, lækker, hvid laverpakke, hva? Yeah, man. Med filter. Ah, hold nu op. Vi er færdige. Vi er stoppet. Det er slut. Vi har cigaretter. Vi har cigaretter. Vi har cigaretter. Ikke? Jeg ville ønske, at jeg kunne finde noget rigtig slemt at sige om cigaretter. Ja, altså, for det første, de er dyre. For det andet, det er usundt. Og for det tredje, så får det også til at hoste. Ja, det er sjovt nok, at når vi ryger, så hoster vi. Ja, og når vi ikke ryger, så ryster vi. Og vi hader at ryste. Du, ved du i øvrigt, at rygning det påvirker udseendet? Udseendet? Ja, har du aldrig set en røget makrel? Ah.